Jeg er blevet donor af flere forskellige årsager. Primært kan jeg rigtig godt lide at hjælpe folk. Og derudover så har jeg haft af flere omgange folk tæt ind på livet, som har haft svært ved at få børn. Jeg ved, hvor stor en kamp det er for dem, ikke at kunne blive det. Så hvis det i sidste ende ender med, at de skal have hjælp til det, så vil jeg mægtig gerne være med til at give den hjælp. Altså for mig er det en meget naturlig ting. Jeg synes ikke, det er meget anderledes end at give blod, hvilket der er mange, der gør. At man giver noget af sig selv, som er en meget, meget stor hjælp for andre. Så når man skal i gang med at donere, skal man jo først igennem en proces. Og den er jo indrømmet lidt lang. Men jeg synes også, den er meget fascinerende og spændende. Man skal tage nogle personlighedstest, man skal have en farveprøvetest, man skal interviews af flere omgange. Og så skal man have en meget grundig undersøgelse af ens slægtskab. Jeg personligt synes, det var enormt spændende, for det var ikke noget, jeg nødvendigvis vidste meget om på forhånd. Så jeg lærte enormt meget om mine forfædre og min familie. Det skal også komme lidt naturligt til en, det her med at møde op, og man skal ind og donere, og man skal ind i det her lokale og gøre sine ting, lave sit produkt. Dem, man møder på stedet, ved jo godt, hvad man skal ind og lave, men altså, for dem er det jo hverdag. Altså, de er super professionelle, og de gør det ikke akavet på nogen måde. Altså, reaktionerne fra dem, jeg fortæller det til, og dem, jeg snakker med det om, er de for de meste nysgerrige. Så altså, de spørger ind til processen, og hvordan foregår det, og får man penge for det, og sådan nogle ting. Og så fortæller jeg jo åbent om, hvordan det foregår. Det jeg fortalte det til min mor, eller mine forældre, fordi jeg tror, jeg kan ikke engang huske, hvad de sagde. Jeg tror bare, de sagde, men det var da godt. Altså, jeg tror mest, jeg er blevet bekræftet i, at det har været den rigtige beslutning. Jeg har ikke fortrudt noget som helst gennem det, og det er nærmest blevet sådan en fast del af min hverdag.